Hvad er metakommunikation? Metakommunikation er, at vi snakker om, hvordan vi kommunikerer. Fordelene er mange. For det første, så får vi afstemt forventningerne. Hvad er det, der er inde i dit hoved, og hvad er der inde i mit? Bare fordi vi bruger det samme ord, så er det slet ikke givet, at vi egentlig tænker det samme, når det kommer til, hvad det betyder for os i praksis. Det fremmer altså klarhed, og faktisk så kan vi også bruge det til at afklare misforståelser, som jo ellers skal komme hele vejen igennem en samtale på forskellige vis. Og det betyder, at vi bedre kan forstå hinanden, som gør, at vi faktisk bliver tryggere. Og det sikrer frem for alt et fælles fodslag. Hvad sker der lige nu, kan man nogle gange sidde og mærke. Det er som om kæden er helt hoppet af. Og alligevel kan man ikke rigtig finde ud af at komme tilbage på sporet. Og det er det, kommunikation om selve kommunikationen kan. Altså metakommunikation. Og det vi også kan bruge det til, det er, at vi kan faktisk efterhånden spotte nogle mønstre. Det kan være, at når det er, at vi har en samtale, hvor vi er trætte, så går det galt. Eller hvis vi har meget travlt, så kan vi ikke så godt strække os til at møde hinanden. Eller forstå, hvad nogen egentlig mener, når de siger noget, eller være nysgerrig. Så det her med læring og udvikling, altså at vi kommer et bedre sted hen sammen, det er det hele handler om. Fordi det giver os en klarhed og en ro, fordi at vi er på fælles side. Vi ved, hvor vi er, og hvor vi er på vej hen. Når det er, at man skal kunne arbejde med noget praksis, så har man brug for at have et konkret værktøj, der ikke er alt for komplekst. Det vil sige, at vi skal kunne huske det. Der skal maks helst være 3 ting. De 3 Bukke-Bruse, Rip, Rap og Rup. Og det her værktøj, det hedder Game Master-modellen. Og det er et klogt værktøj, der både kan bruges til en samtaler, men også når det er, at man har en gruppe. Og der er 2 niveauer. Der er den almindelige samtale, og så er der, at vi flyver op i helikopteren og har metaniveauet, altså vi snakker om vores samtale. Og der er 3 elementer, så derfor så kan vi huske det. Vi starter med, at vi skal helt skarpe på, hvad er det lige, vi skal sammen her. Så vi kommunikerer lige først om, og ligegyldigt om det er et møde, hvor der er en agenda, vi starter alligevel med at være helt sikre på, at vi har de samme forventninger. Så går vi op i starten af en samtale, og så laver vi en kontrakt for samtalen. Det er selvfølgelig en teologisk kontrakt for samtalen om, hvad er det egentlig, vi gerne vil? Altså, hvad er det, vores mål er? Hvis det nu er, at vi har et fantastisk møde eller en fantastisk samtale, hvad er det så, der er great? Altså, hvad har vi på den anden side? Og det kan være, at der er nogle emner, vi skal have behandlet. Og det kan være, at vi skal snakke om A og B, og lige præcis på C, det skal vi nå til, for vi skal træffe en beslutning på C. Det kan også være, hvordan er det, vi vil snakke sammen. Altså selve samtaleformen. Og der kunne det jo være for eksempel, vi kunne kigge på det, der hedder 80-20-reglen. 80-20-reglen, den handler om, at der er en tendens til, at 20% af os, vi fylder 80% af tiden. Så hvis det nu er, at vi faktisk gerne vil have en samtale, hvor vi alle sammen er med, så kunne vi for eksempel aftale fra en start, at hver gang vi behandler et nyt emne, så starter vi lige med at tømme hovedet, og vi skriver på nogle post-its, hvad vi hver især tænker. Det betyder, at når vi starter med A, så tager vi lige bordet rundt, og så ved vi, hvad er det, vi har af fælles tanker i det her rum. Og så kan vi endda prioritere og snakke om, hvordan vil vi vægte tiden, og hvordan vil vi tale om de her forskellige elementer. Er der måske noget, der hænger sammen, sådan at vi er ret sådan metakommunikerende omkring, hvordan vi kommunikerer selv om A. Nu har vi styr på, hvad vi gerne vil, det var kontrakten, og så går vi jo egentlig i gang med at behandle de forskellige elementer. Og så lige pludselig, så kan jeg mærke noget i min krop. Måske at jeg har en urolig følelse, eller måske at jeg kan mærke, at mit blodtryk går op. Det kan også være, at jeg kan mærke, at jeg bliver irriteret. Og ligegyldigt hvad jeg kan fornemme i min krop, så er det faktisk min krop, jeg skal lytte til lige nu, fordi jeg kan ikke regne så hurtigt ud, hvad det er, der egentlig sker, som min krop kan. Min krop, den fortæller mig straks, når det er, at det er tid til at gå op i helikopteren igen. Og det næste her, der kommer nu, det er det, der bliver kaldt for en time-out. Time-out, det er faktisk en procesbemærkning. Det kan være, tiden begynder at løbe. Vi er overhovedet ikke kommet til C nu. Jeg har næsten ikke ret meget tid tilbage. Hvis vi skal nå at træffe en beslutning på C,
så foreslår jeg, at vi går i gang med det nu. Det kan også være, at der er nogen, der har meget forskellige holdninger, og så kan man sige, hvordan kan det, du siger, må hænge sammen med det, du ser, og det, der er dine erfaringer. Og det kan også være, at man må have en lidt mere ulden formulering. Jeg har en oplevelse af, at kæden hopper lidt af lige nu, hvor vi lige er på vej hen. Så det vil sige, at det kan være alle mulige forskellige procesbemærkninger, og det, der egentlig kan siges, det er, at det kan være en måde, hvor det er, at man kan genforhandle kontrakten på. For det kan være, at man kan opleve, at man snakker ud af en forkert tangent. Nu snakker du F hele tiden, og det vi skal nu, det er at træffe en beslutning på C. Og så kan det jo være, at der er en, der siger, ja, men det er lige gået op for mig, at F er ret vigtigt. Fordi hvis ikke vi får styr på det, så kan vi ikke træffe en god beslutning på C, fordi det er faktisk fundamentet for C. Så på den måde kan man jo godt blive klogere undervejs. Men det, der er vigtigt, det er, at vi skal være på samme side, så vi skal tale om, hvor er det, vi er lige nu, og hvor skal vi hen, så vi er enige om, at vi er på samme side. Den kan der altså være mange af, og de kan se ud på forskellige vis. Sidste element, inden vi siger tak for et godt møde, det er, at vi evaluerer. Det kan man gøre på mange måder. Men det vigtige er egentlig at sørge for at kigge lige på, hvad var det, vi ville her? Og hvad har vi været igennem, og hvad er vi kommet frem til? Så altså status i forhold til, hvad det var, vores mål var, og hvordan vi ville arbejde med det. Og der kan man faktisk også gøre det, at man kan sige på en skala fra 1 til 10, hvor 10 er lige med great, altså det var et fantastisk møde. Hvor er det, vi alle sammen er, og hvis der er flere i mødet, så kan alle lige skrive tal ned. Det vigtige er ikke tallet selv. Det vigtige er, at hvis der er en, der siger 7, så siger man, tusind tak for det. Og hvad gør, at du er på en 7? Ja, og hvad ellers? Og så tømmer man hovedet på folk, og så kan man spørge, hvis det skulle være en 8, hvad skulle så være anderledes? Hvis det var en 9, hvis det var en 10. Det vigtige er ikke tallet. Det vigtige er, at der kommer nuancer frem lige der, hvor det er, at vi begynder at forstå bedre, hvad det er, der er great for forskellige mennesker. Og det betyder faktisk, at lige pludselig kan man opleve i et møde, at der er nogen, der er på en 9 og en 10, og der er andre, der er på en 5 eller en 2. Og hvad er det for nogle forskellige behov og oplevelser, der er af samtalen, måden vi har haft det her møde på, altså samtalen om samtalen. Og derved kan vi bruge det til at arbejde klogere sammen næste gang. Så kan vi jo sige, hvordan skal vi med det her i baghovedet nu arbejde videre? Så det giver i virkeligheden et lille tryllestøv der til sidst. Og frem for alt, så er det jo også en måde at vurdere både indholdet og formen på, som gør, at man også kan tænke, hvad er det, der nu er det næste skridt? Altså, hvad er det næste skridt er? Hvordan vil vi kommunikere herfra? Hvad siger vi til forskellige mennesker om A, B og C? Hvem gør hvad og hvornår og hvordan? Det var en introduktion til metakommunikation, og hvorfor det er så vigtigt. Og så en meget konkret model, der er let at bruge i praksis, når man lige har prøvet sig lidt frem. Jeg har lavet noget materiale til dig, så det er lettere at komme i gang i det virkelige liv. God fornøjelse.